Patrick Bjørkstrand, preseason games, de er forbi, og nu står I før den første turneringskamp på fredag mod Odense Bulldogs. Prøv lige at sætte dine ord på, hvordan du synes jeres preseason games, de har været, og hvor I står. Jeg synes det er gået fint. Jeg synes, vi har bygget på fra starten, og jeg synes, vi er blevet bedre og bedre i løbet af den her preseason. Jeg synes, vi har fået spillet nogle gode kampe. Jeg synes også, de sidste par kampe her, der er det blevet noget bedre. Det har også været en hurtig preseason, så det er lidt anderledes. Normalt så synes jeg, så plejer det at være halvanden måneds tid og sådan noget. I år der er det gået lidt hurtigere. Men jeg ved, at vi er klar til at komme i gang med de rigtige kampe, og ja, vi glæder os jo bare. I starter det her med at tabe de her to træningskampe til Frederikshavn, den sidste periode, især oppe i Frederikshavn, der kan man godt mærke, når I får tempo på, så kan I godt sætte spillet, og så spillede I rigtig godt. Så vinder I også den her kamp i Tyskland, og I vinder senest ned i Esbjerg. Er I sådan på rette vej? Ja, det synes jeg. Jeg synes, vi er på rette vej. Altså, igen, det er jo bare at få banket systemerne igennem, og så selvfølgelig også bare konditionen og få den op og komme ind i kampindstilling igen. Det er jo noget andet, end når man træner. Så jeg synes, vi går den rigtige vej, men der er stadigvæk masser af hårdt arbejde i sigte, og så skal vi jo bare bygge på i løbet af hele sæsonen. Og for din eget vedkommende, hvordan er du faldet ind på holdet og ind i systemerne? Jamen, jeg er faldet rigtig fint ind. Jeg synes, det har været forholdsvis nemt. Der er nogle gode drenge i omklædningsrummet, som jeg også sagde fra starten, og jeg synes, alle snakker rigtig godt sammen, og sådan, så jeg er faldet rigtig godt ind, og jeg synes også, i forhold til systemerne og spillet, så er der ikke så meget nyt. Så det er selvfølgelig bare, at man skal lige vende sig til det, med ny træner og så videre, og nye kædekammerater. Man kan også sige, at jeg kender Thomas rigtig godt, så det har også været forholdsvis nemt. Så jeg synes, det går fint. Og igen, som jeg også siger for holdet og for mig selv, så skal vi jo bare bygge på og fortsætte med at blive bedre. Kampen på fredag mod Odense Bulldogs, premieren på hjemmebane, forhåbentlig godt med tilskuer i hallen. Hvad forventer du af den kamp? Jeg forventer en svær kamp. Altså, jeg forventer en rigtig svær kamp. Det er første kamp, og man skal lige... Altså, man skal i gang, hvis man kan sige det sådan. Altså, det er jo... Men... Første kamp, alt kan ske, og begge hold er ivrige til at komme i gang, og ja, altså det er jo bare vigtigt, at vi går ind og fokuserer på alle de ting, vi har snakket om inden omkring holdet taktisk, og så skal indstillingen selvfølgelig godt bare være der, og så skal vi bare ud og lave noget hårdt arbejde. Man vinder ikke mesterskabet i første kamp af sæsonen, så man skal heller ikke blive for ivrig, og man skal heller ikke komme for højt op, og heller ikke for langt ned, hvis det går lidt skidt i nogle skift og sådan noget. Man skal bare komme videre, så vi glæder os, og det skal nok blive en hård kamp. Men alligevel vigtigt at komme godt fra start. Selvfølgelig vigtigt at komme godt fra start, men igen, det er bare vigtigt, at vi spiller på den rigtige måde, at indstillingen er der. Vi spiller som et hold, og hvis vi gør de ting, så skal målen nok komme, og så skal vi nok få de sejre, vi har brug for i løbet af sæsonen. Så vi skal have fokus det rigtige sted, og så skal, som jeg siger, vi skal det er ikke kun én kamp, det er ikke kun to kampe, der gør, at man spiller godt i resten af sæsonen, men vi skal fortsætte med at arbejde og have en god indstilling hele sæsonen ud. Hvad skal forventningerne være, og hvad skal målsætningen være til den her sæson? Jamen, de er høje, rigtig høje, selvfølgelig. Vi skal være et tophold. Og igen, altså, som mange andre klubber, man går efter at vinde mesterskabet, man går efter at vinde guldet. Det er jo det, der er sjovt, og det er derfor, man spiller hockey. Så selvfølgelig det, men selvfølgelig, vi kan jo ikke tænke så langsigtet hele tiden. Vi bliver også nødt til at tænke kortsigtet, og det er derfor, vi skal bare have fokus på én kamp ad gangen. Lidt en kliché selvfølgelig, men sådan er det bare. Og så skal vi bare have fokus på under træningerne, at vi bliver ved med at arbejde på de ting, vi skal arbejde på for at blive bedre og svære spilmod. Og så skal vi nok få de point løbet af året. Og lige et par ord til de fans, som forhåbentlig skal fylde sig rent og godt op. Jamen, vi glæder os. Altså, vi glæder os at se dem, og det bliver fedt igen. Som sagt, hvor jeg spillede sidste år, der havde vi heller ikke nogen tilskuere på lægterne, så... Vi glæder os bare til at spille i en forhåbentlig så fyldt som overhovedet muligt Gigantium, og så skal vi jo bare ind og gøre resten af arbejdet hos spillerne. Ronny Larsen, preseason kampene, de er overstået, og nu venter den første turneringskamp på fredag på hjemmebane mod Odense Bulldogs. Hvordan vil du kigge tilbage på de her træningskampe, og hvor synes du, I står før på fredag? Jamen, det er som alle andre sæsonforberedelser, kan man sige. Man har været lidt og svingende, og det er kun naturligt, at vi har prøvet nogle ting, og nye folk skal komme til. Så jeg synes, de sidste tre kampe, de to i Tyskland og i Esbjerg fredag, så har vi været på rette vej. Så må ikke vi kan holde
pilen den rigtige vej på fredag igen og bygge på det, vi er i gang i. Ja, hvis du sådan skal kigge på den måde, I gerne vil spille på jeres system og så videre, hvordan synes du, det ser ud før fredag så? Nej, altså jeg synes det begynder at ligne noget. Det er ikke for de optimale 100%, synes jeg, men det sjældent er her i nu, ja, starten af september, det bliver det til i dag. Men det er den rigtige vej, vi går, og vi er fortrøstningsfulde. Når du skal kigge på truppen, Ronny, hvordan synes du så, det ser ud? For jeg ved jo, du gerne vil tilføre en forvart og en bak mere. Hvordan ser det ud, nu de ikke er kommet til endnu, før fredag? Ja, men det ser godt ud. Altså, de har ikke været her endnu, nogen af dem. Altså, vi har ikke nogen på tapet, så man kan sige, at det er ikke noget, at vi står og tænker sådan, vi mangler dem. Det er nogen, der ikke er her, så dem kan vi ikke bruge tid på. Så dem, der er her, de er gode og dygtige nok til at være med det her. Jeg ved jo, I gerne vil spille med fire kæder. Kommer I til at gøre det fredag? Jamen, det er det vores ambition, hvis alle mænd er klar. 7-13, det håber vi på. Men ellers, det er gode på at vinde kampen nu, og det er det, vi skal til at være klar på. Men netop det, der måske mangler de her på spillere, kan det gøre jer lidt sårbare i forhold til skader osv.? Ja, det kan det på sigt også jo. Selvfølgelig kan det, men som jeg igen siger, de er ikke her, så vi kan ikke fokusere på dem. Dem, der er her, så må nogle andre træde karakter. Og så må jeg selvfølgelig spørge ind til, hvorfor er de her ikke? Flyver nu ikke? Nej, det er bare et svært marked at navigere i lige i øjeblikket, som jeg har sagt, tror jeg, tidligere til nogle andre, at hvis vi bare for at skrive kontrakt med en, så kan vi sagtens gøre det, men hvis vi skal finde nogen helst, der kan hjælpe os, og det, han har ikke lige været den rette mand endnu, når han er der, som jeg siger, så slår vi også det øjeblikket. Men hvad er udfordringen lige nu? Er det stadigvæk det her med, at det er svært at trække dem herover? Er det simpelthen fordi, at den hylde, I kigger på, der er ikke nogen, der er interessant for jer nu? Eller hvad er udfordringen? Ja, det er en kombination af ting, ikke? Altså, der kom tre hold med i den østrigske liga. England spiller i år, de spiller ikke sidste år. Den der East Coast Hockey League, hvor der er mange spillere, der kommer til Danmark fra. Der var 16 hold sidste år, i år er 32 en, så der er mange flere spillere i gang rundt omkring, så markedet er ikke så stort lige pt. Mange venter og håber på måske en større skridt i deres karriere også. Så der er mange ting i, men jeg tror nok på, at de skal komme på et tidspunkt. Hvor fortrøstningsfuld er du i forhold til, fordi du har jo også været ude at sige det her med, at de kunne komme til november, men det var egentlig ikke interessant. Vi vil gerne have, at de kommer noget før. Kan de ende med, at du reelt set først måske finder nogen til november? Jamen altså, som så ulige så kan jeg jo ind med alt, hvad som helst, skal jo sige sådan, at vi vil helst ikke gå på kompromis med dem, der skal komme, eller hvem det nu er. Det skal være det rigtige, som vi siger, så om det bliver i aften, i morgen, eller 1. november eller 1. december, det kan vi ikke svare på, men vi vil jo gerne have nogen ind, der kan hjælpe os. Hvor meget er I ude i markedet lige nu? Hvor meget arbejder I på det? Hvor mange bud har I lagt ud? Hvor mange vi har lagt ud hele sommeren, eller hvad tænker du på? Nej, men altså, vi sidder dagligt, og jeg er i kontakt med en masse agenter dagligt, men som jeg siger, at det er kedeligt at svare, men når den rigtig er, så slår vi til. Og I spiller naturligvis med dem, I har på fredag. Forventer du en sejr også? Ja, men altså, hver gang vi går på isen, så er det for at vinde. Så vi får forhåbning, og uden at vi har respekt for alle modstandere, men jeg synes, at vores hold er godt nok til at kunne slå alle os. Og målsætningen for sæsonen, er det top 4, eller skal I stå i en finale igen? Ja, men det er jo tidligt at sige, men absolut, spiller det i Aalborg Pirates, så er der målsætning om, at man skal være med hele vejen igennem.